Velkommen til Hovborg. Det særlige ved det lille landsbysamfund Hovborg er nok fornemmelsen af at befinde sig i en storby på landet. Med sine 600 indbyggere, placeret midt i unik uspoleret natur, centralt placeret 30 minutter fra Esbjerg, Ribe og Kolding, med lufthavn og gode motorvejsforbindelser i umiddelbar nærhed. Vi har en dejlig natur, hvor der er plads til familien. Hovborg by er et dejligt sted at bo. Hvor der bor nogle engagerede borgere, og hvor der er et godt foreningsliv. Hvor man ikke behøver at være bange for at falde igennem, og et sted, hvor der virkelig er plads til sjælen. Hovborg, det er et sted, hvor det er godt at være. Der er faktisk alt, hvad man skal bruge, selvom det er en lille landsby. Hovborg, det er stedet. Ved første øjekast kan Hovborg måske synes at ligne alle andre landsbyer af sin art. Men kigger man bedre efter, åbenbarer en særlig by og dens indbyggere sig som et særligt attraktivt område, hvor der ikke er langt fra idé til handling, og hvor kun døde fisk flyder med strømmen. Med et mangfoldigt foreningsliv, rigt erhvervsliv, dagligvareforretning, skole, pengeinstitut og børnehave, er Hovborg et velfungerende samfund, hvor værdier som fællesskab og fælles ansvar spiller en væsentlig rolle. Det daglige liv i Hovborg er præget af ambitiøse borgeres visioner om et samfund, hvor identitet, trivsel og udvikling er på dagsordenen. Et utal af projekter og idéer er altid igangværende og gennemføres ved fælles hjælp. I Hovborg skaber borgerne selv deres muligheder, og byens CV er alen langt. Det at kunne skabe noget, som lykkes, det giver en utrolig god sammenhold. Hovborg har et aktivt foreningsliv og et væld af projekter, der løftes af borgerne i flok. Senest er Holmådalens grønne aktivitetspark blevet en realitet, en idé, der opstod i foråret 2003. Tanken er at forbinde landsbyens midte og hele den sydlige del af Hovborg via et stisystem, der løber igennem et aktivitetsområde med udfordringer til krop og sjæl. Hovborg har en lang tradition for at stå sammen om projekter. Byens kulturhus, der i dag er samlingssted for byens borgere på tværs af generationer, er skabt af 5.000 frivillige arbejdstimer og 450.000 lokalt indsamlede kroner. Huset, som det kaldes i daglig tale, er stedet, hvor man mødes og læser avis, taler om løst og fast og hygger sig med hinanden. Den daglige drift er frivillig, og du kommer sjældent til en lukket dør. Der er jo en helt anden dynamik i de mindre landsbyer. Vi har jo tidligere boet i lidt større bysamfund, også min kone og jeg, og har også været aktive i foreningslivet der. Men vi kan jo tydeligt se, hvis man skal stå sammen om noget, hvis man skal have noget op at stå, noget stort op at stå, så har de små landsbysamfund en kæmpe fordel. Hovborg har opnået enestående resultater som landsby. Ved borgernes fortjeneste har man i nyere tid anlagt boldbaner, tennisbaner, krocketbane, landsbyens grønne torv, bygget og etableret børnehave, en hytteby, aktivitetshus og anlagt den grønne aktivitetspark. Hovborg er en by i vækst, og erhvervslivet trives i bedste velgående. Lokalt er der godt udbud af forretninger og serviceorganer. Hovborg har egen dagligbrugs, pengeinstitut, børnehave og skole, og adskillige virksomheder driver forretning i resten af verden med Hovborg som udgangspunkt. I Hovborg tager man sagen og hinanden i hånden. Byen er mangfoldig, aldrig stillestående. Her finder du noget af landets smukkeste natur, sprudlende liv og et utal af muligheder. Hvis noget så utopisk som en idyllisk landsby med storbymanér findes det her. Velkommen til Hovborg.